sammen og velkommen til den her video. Over halvdelen af vores video er blevet slettet, og vi kan ikke finde det. Men hvis vi kan, så får I hele videoen, og hvis vi ikke kan, så får vi kun ét mesterskab. Ja. Men det var random number bestemmer vores mesterskabshest. Ja. Yes. Video. Vi ved ikke om den anden der er blevet slettet, men vi kæmper videre herfra. Jeg har den her Morgan hest her. Og jeg har, den er i level 15, og min er i level 7. Ja, det kan også. Fuck, jeg håber, vi kommer i gruppe sammen. Nu venter vi på gruppe. 6, 5, 4, 3, 2. Okay. Please. Hvor lang tid tager det lige? Kom nu. Det betyder, at vi to kommer i gruppe Kom sammen. nu. Ja, vi venter lige lang tid. Nej, okay. Hvad gruppe kom du i? Jeg tror, du kom i gruppe 1. Du kan lige se det på hende der. Jeg kommer i gruppe 2. Okay. What? Hvorfor kommer jeg så Gruppe lavt? 2. Jeg er i gruppe 2, og du er i gruppe 1, er du ikke? Jo. Ja. Jeg er gruppe 3. Gruppe 3? Jeg vidste ikke, at der var noget, der hed det. Så er der virkelig mange mennesker. Ja. Nu er jeg faktisk lidt nervøs. Okay. Gruppe 2 og 1. Nej, gruppe 2 og 3. Ja, vi er ikke sammen i gruppe, så sjovt. Okay, men jeg har et virkelig god chance for at vinde 1, 2, 3. Okay, mine, de er sådan level... 10. Jeg kan komme på 10. plads, det er det værste. Så jeg er i level 7, og alle dem, jeg er med, sammen med, de er sådan level alt muligt mærkeligt. Hvorfor starter I altid før det her? Jeg altid skal vinde. Jeg er begyndt På det. Begyndt nu, det er sådan nogle minutter. 6, Sekunder. 5, Okay. 4, 3, 2, 1. Hest og lykke alle sammen. Hold din Jeg kæft. føler virkelig ikke, det her kommer til at gå godt, fordi jeg er på 10. pladsen. 8. pladsen. Jeg har set ud i der. Fuck, jeg tog en omhøj der. Jeg er på 11. pladsen. Hvad The er fuck? det? Altså, det her kommer ikke til at gå godt. Jeg hader også for pinsemesterskab. Det var jeg virkelig også. Altså sådan virkelig. Jeg havde det grænse. Nu håber jeg bare, den her. Jeg får Selvom den jeg her. på tredjepladsen lige nu, men jeg havde det. Ja. Jeg havde det. Nej, ikke dig. Men du ved. Kom så. Hop. Ej, Nej, mor. nej, jeg døde. Seriøst, jeg døde. Fuck, jeg hader, når det der sker. Hop. Jeg tror engang, at Hop. jeg var på. Nej. Så fik jeg det ikke engang. Okay, der var jeg det mindste en, der fældede. Rolig. Mor, du klarer den. Jeg er på Jeg er på anden. Jeg er på 13. pladsen. Hvad er det, hvor det sådan her? Seriøst, jeg dør. Okay, jeg prøvede at tage din vej, men hold kæft, hvor er den dårlig. Jeg er på 13. pladsen. Jeg vidste ikke, at der var så mange pladser. Like, what the fuck? Ja, okay, jeg vinder i det mindste. I hvert fald ikke. Jeg vil lige sige det mindste, og jeg vil helst gerne vinde, så der fik jeg også. Okay. Der er stage, kan bare Nu sidder jeg fast. Okay, hvad level? Jeg er 2. Okay, du er på 2. pladsen. Jeg skal virkelig koncentrere mig lige nu. Jeg er på 13. Jeg kan slet ikke. Jeg var første. Nu er på første. Hvorfor er vi samme stemme? Det betyder bare, hvor langt bagud jeg er. Jeg ved ikke, hvad de der lamper betyder, men Ej. det er det. Okay. Jeg har min adrenalin i går. Nej, der er højere. Okay, der var i det mindste endnu en, der fik den. Så ja. Du skal nok få din første. Men du der er en lille ben. Det er så sygt nok. Men du skal nok. Du kan. Okay, Jeg fik en første plads. jeg kom på 12. Og du kom på 1. Jeg glemte at tage min roset fra før. Ja, før der kom jeg på en anden plads, hvor jeg så glemte at tage min roset. Fuck, hvor er det Så den har jeg fået nu. vigtigt. Okay, den filmer stadig. Dejligt. Jeg har haft mange problemer med, at den ikke filmer, og så går det ud, og så dør det, og så... Okay, jeg går lige hen i postkassen. Hvordan gør man det? Nå, det Du kan bare trykke på ind. lige deroppe. Okay, det her er det første mesterskab, hvor jeg ikke kom på en fucking lorteplads. Okay, prøv at tage den på. Så vi kan se det. På den anden side, så voila! Ja, første. Hvor er det sygt. Ja, så min 2. plads fra før. Den tager jeg ikke på, fordi det ikke var noget. Okay. Tak fordi I gad at se med i den her video. Hvis I synes, at det var nogenlunde spændende, eller noget, Ja. så like og subscribe. Og så
kommer der en video til. Ja. Håber vi, hvis I kan lide det. Og jeg skriver video der i kommentaren. Ja. Ja. Hej. Ja. Vi ses i næste video.